Hvert år den 23. april, der markeres slaget ved Kolding. Jeg står her ved et af de mange mindesmærker, der er rundt omkring i Kolding for det store slag, hvor 90.000 soldater kæmpede. I dag så er det jo sådan, at slaget markeres ved en festlighed og højtidelighed i Christiansfeldt, på grund af, at det var der mange af de sårede og døende soldater blev bragt til og fik hjælp. Så det markeres med en koncert og derefter en march ned til Gudsageren i Christiansfeldt, hvor der lægges kranse både for hæren, hjemmeværnet og Kolding Kommune.